Yo, hvad så YouTube, og velkommen til den her video. Jeg skal lige starte med at sige, at den er ikke betalt, men den er sponsoreret reklame bla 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 for EF Sprogrejser. Som jeg sagde for et par dage siden i en video, der sagde jeg, at jeg skulle til USA, jeg er på vej ind i flyver, og det er jeg ikke lige nu. Men jeg optager lige noget start her, fordi jeg skal pakke og sådan noget shit der. Det er lang tid siden, jeg var i USA, på min far hjem. Oh, hallo Claus Peder, sådan noget Zoom og sådan noget der. I hvert fald, jeg er i gang med at pakke her, og jeg skal lidt af hvert, men så vi kan se, jeg har noget tøj her, ikke også? Jeg har nogle... der er en lille bi der og sådan noget. Hvad står der der? Bandeord, det må man ikke have med i en video. Og så står der lige Jack, skal selvfølgelig promote noget upcoming merch. Ej, det er faktisk ikke, det er bare studentertøj og sådan noget. Det er studietrøjer og sådan noget shit der. Så har jeg noget t-shirts, nogle underdrenge der. Og så har jeg noget hoodie og sådan noget fis. Og så har jeg nogle bukser. Og jeg fandt dem her, man. Jeg har fundet dem igen, mand. Så det var nice. Så skal jeg altså den her med, fordi den er mega nice. Jeg vil også gå ud til manager, der bare sagde, at man bare kunne have den sådan over brystkassen og sådan her, ikke? Man kan bare have den sådan over her. Vold smart, mand. Det er fucking dejligt. Og så skal jeg også lige have kameratasken med alt mit udstyr, noget linser og noget og sådan noget. Så skal jeg have sådan en wifi rulle med. Og noget til at lade min mobil med. Jeg har faktisk købt sådan en, jeg har sådan en her, den kan lade min Pixel, fordi den har power delivery. Den kan også lade sådan noget Samsung og iPhone og sådan noget shit der med hurtig opladning. Vold smart. Og så er der bare noget USB på til, hvis man skal lade noget andet. End det andet, der køber USB-C, for eksempel min bærbare bliver opladet med USB-C, men mit headset der for eksempel, det bliver ikke opladet med USB-C. Og de batterier, de gør heller ikke. Så det er sådan, det er meget smart, jeg har dem. Så der er cirka 4,5 timer til jeg skal op, og vi er i gang med at pakke, fordi gør man altså det sidste øjeblik. Så i hvert fald, så har vi lige et outfit her. Jeg har ikke noget underjohns på, men jeg har ikke under overbukser. Hvad? Så i hvert fald, så har jeg min No Violence t-shirt på, skal jeg have mine flame pants, fordi jeg bare skal ligne en million. Og så har jeg nogle socks dernede, så ved jeg ikke lige med underjohns. Den finder jeg nok heroppe et eller andet sted, de ligger her. Og så ja, så ved jeg ikke lige, jeg tror jeg rejser dem der i morgen. Og så kan man lige se her, hvad jeg har med. Jeg har min røde Golf Converse Monochrome, og så har jeg lige et par gamle NMD'er, og så lige nogle sandals. Men der kan I se, hvad jeg skal med. Der ligger noget shit her. Jeg ved ikke helt, om der er sådan noget prom-fis over i USA. Det har jeg set nogle andre, der har været med det der EF-fis. Jeg skulle lige overveje, om jeg må sige det. Det må jeg gøre i den her video. Så i hvert fald, så har jeg noget tøj med til prom, hvis det er, jeg skal til det, fordi det ved jeg ikke, om jeg skal. Alright, det er morgen nu. Jeg skal til afsted lige her om lidt, og jeg står lige med nogle små problemer, fordi jeg ved ikke helt, om min kuffert, den er under 20 kilo, og det må den helst ikke være, fordi så kan man få en lille regning på lidt ekstra beløb, som der er rimelig stort. Grunden til, at den vejer så meget, det kan ikke rigtig gøres mindre. Jeg tror, jeg har 4 t-shirts. 10 par sokker og 10 par underbukser cirka, og så har jeg så fire t-shirts og så sådan 2 hoodies og 2 par bukser og så 2-3 par shorts eller sådan noget. Altså det er ingenting, men alligevel så vejer det næsten 20 kilo, tror jeg. Jeg ved det ikke helt, jeg skal også kunne have noget med hjem igen, og den er meget presset, men det er også fordi jeg har kameraudstyr med, og det er en eller anden til at kunne lave noget video eller noget sådan noget fisk der, fordi man tager jo ikke bare et lille kamera med, man tager jo altid udstyr med, som man skal have med, så til at lave noget fedt. Om jeg ved ikke, om jeg kan det med. Det bliver spændende at se, om man bliver nappet i lufthavnen, og så har jeg sådan en powerbank der, som jeg heller ikke lige helt ved, om den kommer igennem, så nu må jeg håbe på det bedste. Så i hvert fald, smid ud i alle på lufthavnen. Sådan der, så igennem security, jeg fik min powerbank med alt det shit der var sgu ikke noget problem, så det er lækkert. Vi skal afsted til København nu, jeg skal mødes med min gruppe derovre kl. 8, og skal vi gøre det. Så lander i København, jeg skal lige finde min bagage, så skal jeg ud igen, for at komme ind igennem security en gang til. Ja. Men i hvert fald, så jeg fik vejet min taster henne i København, eller Aalborg Lufthavn, og den vejede 19 kilo, så jeg kan næsten ikke have noget med hjem. Og det er lidt nervøs, jeg skal finde ud af, om jeg kan få en kuffert med ekstra, som at købe ind over i USA, og så tage den med hjem. Men jeg skal godt blive en kuffert ekstra med hjem, fordi 1 kilo til ting, man køber derovre, det er ikke helt nok. Jeg skal gøre, jeg er kommet igennem security nu. Vi har mødt nogle folk, der skal med. Det her det er Luca blandt andet, som vi skal med på, der skal med til, hvad hedder det, Florida. Det er det. Jeg har lige fået en sandwich. Vi skal ned på Barrasso nu, fordi jeg godt kunne tænke mig sådan en gelato, tror den hedder, eller sådan noget. Så vi skal til gaten om 20 minutter, så vi har lidt travlt. Jeg synes, det var lidt mærkeligt at have kamera med. Hvad filmer du nu? Ja. Så er vi boardet. Vi er på vej ind i den flyvemaskine der, den er voldstor. This is a window. We are letting in soon, very soon, yes. Eller den her. Damer. Det der er en bolle, og det her det er smør. Så kan man få en bolle med smør. Det er simpelthen så fantastisk. Igennem security i Canada er lidt mærkeligt, at man skal igennem det igen. Og skal vi til at udfylde alt muligt lort med US Sporting eller en custom declaration eller alt muligt shit, der er fuck meget lort, så virker det system ikke. Bare en pain in the ass, mand. Hvad? Tør du godt spise det? Jamen det er fordi, hvis det der pisk ikke er godt. Man må ikke røre linsen, så bliver det fedtet. Syltet agurkechips. Okay. Det er fandme koks, det der.
Og lol, man kan se, at den også er delayed hernede og sådan noget fisk. Oh my god, nu får jeg ads. Hvad sker der? Food. Sliders. Åh, synes det ser foden ud det her, mand. Jeg får jo helt diabetes, jeg bare se på det. Beef dip. Det lyder godt nok nasty, men det lyder fandme også godt. Det koster mere. Nå, det er jo meget, man vil tip. Nå, var lige en halv dollar, det kan vi godt. Det er jo vold, der er ingen af det her. Hvad fanden med, så er der bare Amazon Prime. Er det jelly eller hvad? Den kom bare lige instant, det der. Det var hurtigt på snor i hvert fald. Wow, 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 wow. Wow. Er det god? Jeg ved ikke, hvad fanden der sker, men altså, der er et eller andet, der... Det går helt ned i Toronto lige nu, mand. Det er fandme på, det der. Ej, okay. Og spons. EF staff. Okay. Outfits. Fuck, han er lort. Fuck, det er sjovt at vide. Halløj. Hej. Hej, Kasper. Halløj. Den har altså. Ej, du skal jo filme dig selv. Hvad siger hun? Lukas med Lasse. Ej. Er du klar? Oprigt, jeg bliver berømt. Og der er varmt, mand. Jeg smelter. Der er noget. Åh, der er varmt herinde, mand. Søs. Kunne det ikke være sjovt at stå en skid herinde, mens der var så varmt, og der bare lummer, der var. Er det ikke mit kamera? Hvad? Jeg kan godt sige dig, hvis du skal gøre det der en gang til, så smadrer dig. Er du enig? Landet, mate. Og på alt, hvor det tavligt. Jeg går altid klip af det. Det er ældre fandme del med en køl lufthavn, mand. Hvad sker der? Der står chili cheese chips. Vi står lige og venter på en bus. Den pige derovre, ikke? Og den er hvad? Damer? Ja, prøv at høre. Pigen har ikke bukser på eller noget. Hun har en sweatshirt ud over sine trusser. Hvad fuck skal der ske? Damer? Ja. Fucking mange damer. Er der mange damer? Yes. Damer. Så vi kommet ombord på bussen, og bussen er bare fyldt med tyskere, så man kan bare sige alt muligt ord om den, nu de kan høre en. XD. Er Tyskland egentlig ikke ude af VM? Jo. Hehe. Og på alt det skulle have Åh, fuck, mand. Vi kom frem, endelig. Kom, er du klar til at sove, eller hvad? Og I kommer, er du klar? Nu kommer nu, fyr. Jeg fyr den, fyr den. Hey. Det er næsten ligesom været på hovedbanegrunden, jo. De her, de ser sat med. Åh, de er fedtet. Men det er sikkert også fedt med. Kan vi i gang med at få vejret, så nu er jeg voldfyret, for jeg tror ikke, jeg skal sove på værelse med nogen. Ellers skal jeg, det ved jeg ikke. Jeg vil få sådan en kort her. Jeg skal ned på noget, der hedder 11.54, og jeg går forbi 11.26 og 11.28, så jeg skal hele vejen ned igen. Hvor det lækkert. Much forvirring, men sådan er det, når man tager afsted sådan... Eller hvad? Beslutter, man skal afsted 2 dage før. Oh my god, det er lidt, jeg tror legit, det er det sidste helt nede i enden, mand. Okay, det er voldkogst, ikke? Altså, jeg har fået sådan et rum nede i enden af alle de resort, jeg ved ikke, om det er, fordi jeg har fået et alene. Det er sådan en hund, nå, grine. Jeg ved ikke, om jeg har fået et alene, som jeg kan sådan sidde og redigere i det ene eller det andet. Må du se det der, mand? Det var dejligt, mand. Åh, oh, pretty guys, tror jeg ikke der. Synes jeg svær på det, guys. Det kan godt være, altså, nu ved jeg ikke. Der er lige regnet, ikke også? Det er bare pisser ned, når vi lige kom med til. Jeg ved sgu ikke, om jeg skal sove alene herinde. Et eller andet sted, så kunne det nok være fedt nok, på den anden side, så nej. For så har man ligesom sine ting for sig selv og sådan noget shit der. Men jeg ved sgu ikke lige helt, mand. Hvad fanden vejret, det kan jeg sgu ikke lige beslutte mig for, fordi det er alt for varmt. Jeg kan i hvert fald ikke være langbukset ud. Og lige nu, så er det bare sådan, det er voldtørt nærmest. Det er sådan, der er mega fugtigt derude, kan man sige. Og det er bare varmt at gå i. Jeg håber godt nok, der bliver lidt mere vind og sådan noget shit der i morgen. Så bliver det fandme. Så bliver det 3 lange uger. Så er den 5.24. Og den er 3.24 her, hvilket vil sige, jeg stod til at være vågen i 24 timer, plus minus alle mine små, hvad? Mine små naps, power naps. Men vi kan se, vi har et køleskab her, drenge nok. Der skal være Monster i, selvfølgelig skal det det. Vi har mikroen, så popcorn, badeværelse, bum, hello, vlog og sådan noget der. No violence, og så har vi et hot tub. Så der var sådan en eller anden, der har haft en kæmpe kat der, og sådan noget med sådan 12 brugere. Men i hvert fald guys, jeg tror, at det var det for den her video, fordi nu er jeg kommet til USA og sådan noget shit, da jeg skal til at have noget information i morgen og alle det fisk der. I har set mig pakke, I har set mig rejse, og I har set turen herhen og sådan noget shit der. Den var rimelig smertefri over, der var lidt delay på flyet, men det kan vi ikke rigtig gøre så meget ved. Så i hvert fald, så siger jeg tak fordi I så med den her video. Jeg håber, at I har nydt den og sådan noget shit der. Hvis I skal se frem til en masse andre
American Vlogs. Smid det lige ind i kommentarfeltet, om I er klar, ikke også? Nu skal jeg lige finde ud af, hvad der er, jeg gør med wifi her, fordi jeg er rimelig fucked, hvis jeg ikke kan uploade noget herfra. Så, og nu skal jeg også lige se, om den her vlog, den bliver nemlig 4K. Og hvis jeg ikke kan redigere 4K på min bærbar, så må jeg være nødt til at tage den i 10fps. Så i hvert fald, vi ses guys i min næste video. Håber I nød den, og smid et like, hvis I gjorde. Smid en kommentar, og så skud til EF, fordi nu er det en sponsoreret video her, fordi jeg nævner deres navn. Så i hvert fald, så EF sporer, altså tak fordi de sendte mig hen og sådan noget shit der. Nu skal jeg ligesom i gang, ikke også? Det er 3 uger, ikke også? Jeg ser frem til, og nu håber jeg bare ikke, det bliver så varmt som der lige nu, fordi det er sådan lidt nasty varmt. Det må godt være varmt, men ikke sådan nasty varmt. Kan I følge mig, fordi så bliver det her spæk bare til sådan kæmpe grillspyd, altså. Ja, så det. Vi ses.